Ej. Den der intro igen, ikke? Hvad så? Lad os gå. Og det er måske min første video. Er vi i gang? Ja. Ikke en skid, du ikke nogen gabbels har. Jeg har aldrig en gammelt. Jeg har lige sådan en skid. Den der skid, den stinker. Fuck, jeg lagger. Me to. Du vent. Jeg aner ikke, hvor jeg slår lige nu, så... Vent, lad være med at slå mig. Jeg lige var ramt der. Holy moly. Okay, vi begynder igen. Jeg fik lidt liv, altså. Du ved godt, at jeg havde et halvt liv, ikke? Har du stadig det? Wow. Okay. Det er bare i gang, når du har et halvt liv eller sådan noget. Okay, er du klar? 1, 2, 3, nu! Jeg tror det er du tæller ned til recording. Wow. Jeg vil godt lave en ting igen. Det er ikke. Jeg slog bare random forud. Giv mig min ting. Snart så bliver alle mine ting. Ja, det kan jeg se. Det gør min ikke. Jeg vil også godt lige have mine diamonds. Ja, og jeg vil også lige sige noget, det er min første video. Tror jeg da. Farmers away. Copyright, det er simpelthen alt for godt. Jeg finder lige en ny sang. Copyright er det totalt. Ikke at jeg slår på dig med tvær. Ikke en skid. Der er noget, der hedder... Din bukser, din sko er gået i stykker. På grund af, jeg slået dig med min fishing rod. Prøv lige at søge på YouTube med den her sang. Bum ba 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 bum bum ba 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 bum bum. Jeg got to put in the fishing rod. Wow. 360. Jeg kan ikke lave en 360. Jo. Den var fint nok, den der. Jeg har sangen nu. Jeg spiller lige lidt med Warquiz, okay? Jeg skifter lige texture pack. Ja, jeg reklamer det hele, det er godt. Launch. Gør jeg? Så spoler jeg helt tilbage, så. Lol, what lol. Se, din buse går i stykker. Er de? Ja. Jeg tager lige nogle af mine ender chest. Jeg tager lidt nyt til at give min ender chest. Altså hvis jeg havde det. Jeg mangler et sæt bukser. Men 3, 2, 1, go! Og bum. Wow. Wow. Jeg har 9 diamonds. Jeg skal lige have det diamond big kit. Jeg tager det bare. Fuck the police. Fuck the police. Ja, vi skal da. Og jeg aner ikke, om den her musik er for højt, mand. Det var en pærte. Bare skrue lidt op for den. Lidt.
Jeg aner ikke, om en musik er for lav eller høj, eller hvad. Nej, for høj. Og den er sang god. Ej, du fik lige det der bogspam. Eller hvis du vinder nu, så er det der så ufortjent. Det ved jeg. Jeg så bare lidt til at skyde dig med min bue. Du har et halvliv, har du ikke? Nej. Så er du et. Eller stop lige, jeg gider ikke det der bogspam lort. Stop lige. Ja, det er bare fishing rod, altså. Ja, men så løber du efter mig med et sværd i hånden. Det er slet ikke flere gange nu. Fuck, hvor er det der, ikke? Du har mega lidt liv. Stop lige. Du skyder altså selv på mig. Hvis du får mig ned nu, ikke? Det er klasse. Ham der stod på cyklen, han PvP-logger for sygt. Når jeg siger PvP-logger, så vil det sige, at han lige helt tiden løber op i spawneren og ved at dø. Det var klamt. Cow Hunter. Det er også ved at være tid til, at vi skal slutte af. Okay. Det er ikke, der er også 2 med en recording. Ja, jeg ved det. Jeg skal lige til at lave et kill. Mega sygt det. English. Jeg ønsker, det hedder Henrik. Kyldes Henrik. Henrik net og sådan noget. Kan du sige vores outro? Ses.